De er godt nok store. Man må ikke, man skal være stille. Ja, hvad siger du? Man skal være quiet inde i her. Quiet? Ja. Det er der paprika, der har han. Og der gurke, der har han. Og disse billeder. Ja, de har det stort, der har vi. Det er lidt sygt, og det er nok.